Hej, i dag vil jeg gerne fortælle om en ny funktion i Nescore Mobile. Den giver adgang til, at man kan arbejde med sine markkort direkte på mobiltelefonen. Og hvis du ønsker at komme i gang, så skal du logge ind i din Nescore Mobile. Tryk herefter på knappen kort op i øverste højre hjørne. Herefter starter programmet op, hvor du får adgang til dine markkort. Hvis markkorten ikke er fremme på skærmen, kan du gå i job op i venstre hjørne, og dermed så få adgang til dine markkort. I det tilfælde her ligger der kun en enkelt kort, men der kan selvfølgelig ligge flere kort i listen, og man kan vælge flere kort på én gang. Tryk OK for at få vist kortet. Herefter kommer kortet frem på skærmen, og du har mulighed for at panorere rundt i kortet med at bruge fingrene på din mobilskærm. Og selvfølgelig også zoome ind med fingrene på mobilskærmen. Eller du kan bruge plus og minus ude i venstre side til at zoome ind og ud på kortet. Hvis du zoomer tæt ind på, så kommer teksterne frem på kortet, der fortæller noget om, hvad marken hedder, og hvad afgrøde der er på, og hvor stor arealet er. Hvis du ikke ønsker at vise teksterne, kan du gå i værktøj og slå det frem ved at fjerne fluebenene og trykke OK. Som udgangspunkt vises der ortofoto som baggrund. Hvis du ønsker en anden baggrund, kan du trykke på baggrunden op i øverste højre hjørne og vælge mellem de 4 forskellige kort der her. Satellit viser umiddelbart et ortofoto, og kort viser et almindeligt landkort, hvor der står vejnavn på. Og hybrid er en blanding imellem satellit og kort, det vil sige, at du får et satellitfoto med vejnavn. Terræn viser, hvordan terrænhældninger er i landskabet. I det tilfælde her vil jeg bare vælge den, der hedder hybrid, og arbejde videre med den. Hvis du ønsker at se behandlingerne på en mark, så trykker du på marken og vælger den, der hedder Vis behandlinger fra markblad, og trykker OK. Herefter slår programmet automatisk op på den valgte mark, i det her tilfælde mark 2-0, og du ser alle behandlingerne på den her mark. Hvis du ønsker at se en anden mark, for eksempel 10-0 rødsvingel, kan du trykke på marken og trykke på den knap, der hedder Vis kortdata. Herefter slår programmet op på den valgte mark, og du får marken præsenteret midt på skærmen. Den sidste funktionalitet er GPS. Hvis du trykker på knappen op i øverst højre hjørne, får du vist din aktuelle GPS-position fra din mobiltelefon. Og den vises med en grøn cirkel med en hvid prik i midten. Det var alt, hvad jeg vil fortælle i dag om vores kortprogram på Nescore Mobile. Hvis du er interesseret i at se dine markkort på Nescore Mobile, er du velkommen til at ringe til Datalogisk på 70 20 33 11.